Ja, hej. Hur har det gått på mötet idag? Jeg synes, vi har haft et meget frugtbart møde, hvor vi har informeret hinanden om de skridt, vi hver især har taget. Vi har jo indført grænsekontrol med stikprøver i Danmark, og det har vi jo på grund af, at man fra Sveriges side har indført transportøransvar, altså ID-kontrol. Og for at vi kunne sikre, at der fortsat vil være ro og orden i Danmark, så har vi indført grænsekontrol ved den dansk-tyske grænse. Mm. Och hur ser utsikterna ut till att få tillbaka den fria rörligheten på Öresund? Jeg synes, det er svært at sige lige præcis nu, men det er klart, at vi følger det time for time, for jeg tror jo i realiteten ikke, at der er nogen, der ønsker grænsekontrol og heller ikke ID-kontrol, som det Sverige har indført. Men man må også konstatere, at vi jo alle sammen står i en svær situation. Og når man gør det, så må man jo træffe nogle foranstaltninger. Og det er jo så det, der er sket nu. Men der er jo ingen tvivl om, at den frie bevægelighed over grænserne for både mennesker, men også varer og tjenesteydelser, har jo bevirket, at vi har oplevet en rigdom i Europa. Og jo i høj grad også har det jo været med til at skabe en fantastisk udvikling i hele Øresundsregionen. Og derfor så er det jo meget, meget ærgerligt, at der bliver indført grænsekontrol og ID-kontrol, transportøransvar. Men vi må forholde os til den situation, vi er i. Och hur är relationerna mellan Sverige och Danmark efter det här mötet idag? Jamen, der er gode relationer imellem Danmark og Sverige. Det er klart, vi er ikke enige om alting, og jeg har også af mange omgange sagt, at jeg ikke deler den svenske udlændingepolitik, i hvert fald slet ikke den, som er blevet ført igennem en række år, som jeg jo har anset som utrolig lempelig, og derfor kan man heller ikke undre sig over, at der kommer mange asylansøgere til Sverige. Men når det er sagt, så kan man jo godt have et rigtig godt samarbejde og nogle gode relationer, selvom man ikke er enige om alting, og det kan jeg sige, det har vi. Okay, tack så mycket. Godt.